hun har alle mulige tøj rundt om. Ja, det er sjovt. Og nogle gange så går hun rundt i regntøj indenfor. Og så vil hun have regntøj. Ja. Det er sådan, Okay. det skal jeg. Skal måske sommerhat til, eller? Ja. Det er meget flot. Så jeg har jo gemt noget Tager klævetøj. dit tøj på, og Ja, hun har så også mit tøj på. Ja. Hey. Og valgte mig underbukser på hovedet, når hun kom ned. Hun pynter sig. Ja. Det er rigtig lækkert her på dig. Rigtig god Jeg er ikke startet. Efter et års øvelse eller sådan noget, så begynder Ej, det var svært. Det må virkelig være svært at skulle til at bage på en helt anden måde. ja. Jamen, det er jo faktisk meget, man gør i forvejen. Nej, ja, det er det. Ja. Det løfter. Det kan lade sig gøre, men det kræver bare lige. Det kræver mere end en opskrift, eller sådan gør det, hvis man skal sådan have fornemmelse for det. ej, men vi gør det senere. Ikke? Man skal også have fornemmelse for det, fordi den opskrift, jeg bruger nu, det var også den, jeg brugte til bolden sidst. Ja. Men så har jeg også Gjort noget godt. lært, hvordan Man man skal hælde og sådan noget. Ja. Og jeg har også eksperimenteret lidt med opskriften, så jeg også hvad kan jeg gøre med den rigtige? Men jeg skal fandme meget fint. Hvor det ikke er